Det er ikke politikerne, og det er ikke nogle embedsmænd eller nogle andre, der beslutter, hvordan og hvorledes skolen skal være. Det er forældrene og bestyrelsen, som beslutter, hvad vej skolen skal gå. Så der er korte beslutningsveje. Og det her, det er det, man kalder for Odsherredebuerne. Der ligger så nogle buer. Den ene ligger der, den anden ligger der, og den tredje ligger der. Og det er jo lidt mærkeligt, at der ligger så nogle buer, som er meget, meget høje. Altså en hel masse sten og jord, der er skubbet op i en stor vold. Og det er simpelthen isen. Og det, der skete her, det er for ca. 18.000 år siden. Der kom der noget is ned gennem Sverige og ned over Bornholm og ind over Sjælland og så videre ud i Storebælt. Og også op til Djursland over ved Aarhus og derovre. Så det har simpelthen taget sten fra Sverige med. For eksempel den, der ligger her. Den ser meget speciel ud. Sådan en nopbrød en. Den hedder kindediabas. Og den findes kun et sted i Sverige. Så man ved, at der er isen kørt forbi. For ellers så vil man jo ikke kunne finde sådan en sten her i Danmark. Så ved at se på de sten, vi finder i Danmark, så kan man sådan set spole baglæns og så se, jamen, hvor kom isen fra. Hvad siger du, Andreas? Har du selv fundet alle de der sten? Ja, det har vi. Det er ude fra Klint. Det er enormt vigtigt for os, at de elever, vi får hernede på skolen, de er glade, at de er glade for at gå til skole, og de har nogle gode kammeratskaber. Så har vi en særlig fokus på læsning. Læsningen er enormt vigtig i forhold til samtlige fag. Så derfor vægter vi meget, at eleverne meget tidligt får nogle gode læseenskaber, og også lærer den faglige læsning, som jo er den, de skal bruge rigtig meget i de større klasser. Derudover så har vi vores udeundervisning. Vi er en skole, som vægter meget, at man kan komme ud og få lært nogle ting på anden vis. Lære nogle ting med hænder eller med krop. At man ikke kun skal sidde inde i klassen og forholde sig til bøger og til tavle. Så udeundervisning og bevægelse, det er noget, som er en vigtig del af vores dagligdag. Det er fordi, at der er faktisk rigtig, rigtig mange gode elementer i udeundervisning og i bevægelsen. Dels så er det jo bevist, at elever de lærer væsentligt bedre. De er væsentligt bedre til at koncentrere sig, hvis de også får rørt sig, kommer ud og får brugt kroppen. Og samtidig så er der nogle elever, som profiterer af at komme ud, hvor der er lidt højere til loftet, hvor man ikke skal sidde i et 60 kvadratmeter undervisningslokale og skal forholde sig til tavle og bog. Man skal ud og lære med kroppen, og man skal få lov til at røre og føle, og på den måde få bearbejdet nogle ting på anden vis. 1, 2, 3, 4, 5. Så tæller du her. 6, 12, 4, 5, 6, 7. Klask. Godt. Så må du løbe. Godt. Så må du løbe, Alma. Er du klar? Det er lidt varmt. Forældrenes opgave er at være med til at præge skolen. Hvad er det for en skole, de gerne vil have, at deres barn skal gå i? Det er jo sådan den overordnede tema for det at være forældre. Det næste, det er jo så også, at forældrene er jo også med til at skabe den værdi i skolen ved at være med til at levere noget forældrearbejde i form af rengøring. Være med til at lave nogle praktiske ting på skolen, der gør jo, at vi kan spare penge sammen til at investere i nogle andre ting. Det kan være skolebygninger, det kan være undervisningsmateriale, flere lærerkræfter og sådan nogle ting der. Så den værdi, som forældrene genererer ved at lave det frivillige arbejde, det er den værdi, vi bruger til at udbygge vores skole. Så det er en del af forældrearbejdet her. Det vi håber på at få ud af dagen i dag er, at vi kan få lov til at vise andre, hvad det er, vi står for, hvad det er, vi gerne vil med vores skole.
Vi kan få lov til at vise over forældre, hvordan vi gør tingene her. Det er fint nok, at man kan læse i en eller anden avisartikel, hvad det er, vi gerne vil. At man kan gå ind på vores hjemmeside og læse, hvad er det, vi gerne vil. Men det betyder også meget at komme ud og se, hvordan gør vi det så rent faktisk. Hvordan gennemfører vi udundervisning. Og komme ud og snakke med lærerne, komme ud og snakke med skolelederne, hvad er det, vi gerne vil. Komme ud og snakke med bestyrelsen, hvad er det, de gerne vil. Og se, hvad er det for nogle forældre, som også er her. Hvad er det for nogle børn, og hvordan er miljøet, og mærke stemningen. Det har været meget vigtigt, og har den tilbagemelding, vi har fået fra forældrene, er, at det har været rigtig godt at komme ud og se og mærke og fornemme tingene, ikke bare læse om det på en hjemmeside. Så på den måde der har det været meget givetigt for os at afholde den her friskolernes dag. Det har været rigtig godt. Små i den ene, eller små i den anden? Lige præcis. Og de skal også ligesom følge, de skal pege hen imod krydset, ligesom de linjer, hvis man forlængede dem, ikke? Så skal de alle sammen pege ud mod krydset, så kommer det til at fungere. Okay. Så du finder bare Sønneke, og så er det bare i gang med at tegne også. Okay. Ikke også? Og så det var den anden. Og det var den anden side. Kunne det godt være, at du skulle tegne måske her, at det kun går herud til. Der er hegnet ligesom. Torben, er det her for bredt? Du skal se så. Ej, bare tegne efter linjen. Det er jo ikke en landevej, der forsvinder ud i horisonten. Den går jo kun et andet sted. Hertil måske, hvor vi så skal tegne vandret, for det er nede ved hegnet. Lige vende papiret. Ja, gør det. Vi kan da prøve. Se, hvor dårligt det går. Og døren skal være start herfra. Det har jeg siger. Lige her. Så tager vi. Matematik ser der var en masse trekanter i. Det er nok det. Jamen, skolen den går jo ikke. Ej, jeg er så dårlig til det her. Det er jo ikke nemt. Jeg håber, at vores elever og lærere har haft en rigtig dejlig dag. Jeg synes i hvert fald, at det har været en skøn dag. Og så håber jeg også, at rigtig mange har lyst til at komme ned og se, hvad vi har gang i, hvad vi er for en skole. Nu er vi jo en ny skole, som stadigvæk er i gang med at etablere os og få vores budskab ud. Vi skal stadigvæk udvikle, så det er en lang proces. Så derfor håber jeg, at rigtig mange vil komme ned og se, hvad det er, vi kan og hvad det er, vi laver. Jeg ved, at mange har en vis skepsis over for det her udeundervisning. Hvor ligger fagligheden henne i det? Og det er også derfor, vi i dag har valgt at vægte udeundervisningen og vise, hvordan vi blandt andet arbejder i dansk, matematik, geografi, biologi, fysik, kemi. Ja, i samtlige fag på skemaet. Så det har ikke været en helt almindelig dag i dag? Nej, det har det ikke, fordi at vi har jo haft en masse forældre nede, som har været nysgerrige for at se, hvad er det egentlig, mit barn laver i hverdagen. Men vi har også haft en masse gæster, en masse forældre og børn til både små børn, men også nuværende skoleelever, som gerne vil se, hvad det er, Nørre Smindrup Friskole har at byde på. Så det har været en stor succes og en skøn dag. Har du fået nye elever? Ja, det har jeg. Vi har allerede fået skrevet yderligere 3 elever ind til vores børnehaveklasse, så nu er vi oppe på 11 elever. Jeg har også ladet mig fortælle, at der er flere, der siger, at de er solgt. De skal nok komme. Så det kan være, at vi står med en ny problemstilling. En problemstilling, der hedder, at vi skal til måske at sige nej til nogen. Nu må vi se. Hvorfor kan det blive nødvendigt? Fordi vi også stadigvæk vægter det at være en lille skole. Det er også vigtigt for os, at vi tilbyder eleverne et overskueligt skolemiljø. Og derfor har vi ikke nogen intentioner om at skulle ud og være en stor skole med flere spor eller med klassekvotienter på 20 eller over. Vi vil gerne stadigvæk have mindre klassekvotienter med elever 16-18 i den størrelse. Så derfor så bliver vi også nødt til at sige nej, så frem der kommer flere end de 18 elever, vi nu kan skrive ind i den kommende børnehaveklasse.